Goddag, jeg er Benjamin. Jeg har det meget svært, fordi at min kæreste har fået tæsk over på ringestation. Det har taget meget hårdt på mig. Så var det sgu min ekskæreste, det ved jeg sgu ikke. Jeg hedder Benjamin. Min intercykel, den er ikke faldet ned endnu. Det siger Tina nemlig, at den ikke er. Så det er Benjamin med The One. Og det ved jeg godt, Tina, hun har jo bondet med Benjamin. Så ja. Men jeg kender mig selv for Benjamin, fordi at, det er for at fortælle en historie om drengen Benjamin, som jeg svarede mig. Og jeg læste mig ikke så meget igen. Så men gå på min Facebook-profil. Jeg hedder Benjamin Bellotti, tror jeg. Ja, det er det, jeg gør. Så hvis du går ind på Benjamins Facebook-side, så kan du så se Benjamin som så. Ja, jeg har faktisk min profil lige nu. Ja, så men Benjamin Bellotti er en historie på, at en dreng har bygget med på klippet i røven. Så der er Cyber City. Nå, vi må tage det her seriøst, fordi jeg gider virkelig ikke mobbes med nu, vel? Så det her, det er heller ikke mobning, og jeg gider heller ikke mobbes med den her video, fordi jeg har lavet den, men nu jeg endelig kom frem. Jeg hedder Benjamin, jeg er bøsse, og jeg er popstræk. Jeg vil rigtig gerne være pretty boy, og jeg bor faktisk på Borg, og går på efterskole. Så fuck jer, faggot. Kom og knip mig i røven, hvis I tør. Men lad være med det. Ja. Og jeg ikke skal sige nu, det er Benjamin, der laver den her video. Nej. Men skulle ligne det. Kræfter med tæsk, mand. Alle sammen, mand. Rum, mand. Ja. Jeg knipper fede kællinger til hverdag. Hej. Det var hyggeligt til med. Kommer der et pænt billede nu? Ja.